der bruger du lidt strøm her til, eller til uret her. Den skal have strøm også, den vokser med. Vi må lige pille den derude, så. Vi ved ikke, om du har en dobbeltstik eller. Ikke så godt, det var. Okay. Det er bare det. Ja, det var, at du skal have den ekstra stik i. Hvor mange er den? Så har en god boremaskine. Ja, jeg er rigtig god den her. Det er hårdt. Ja. Jeg har også en stak, fordi jeg arbejder meget i den. Ja. Ja, man skal have for at kunne bore ting op. Så kører den bare med kapis, eller bare lidt over 20, eller? Nej, jeg kører med 30, 34 eller sådan noget. Okay, fordi det er lige nu, jeg har med 20, den får man. Ja. Men normalt det kører med 12 og 13, ja. Ikke? Og... Det er fordi, de siger op til. Ja. Vi siger ikke op til, vi siger, den kører. Okay. Bare, vi ikke noget, man har flinger eller sådan der. Okay, det er godt, hvis det er sådan. Så det virker. Er det bedre med fyr med ledning, eller bare med trådløs? Jamen altså, ledning er jo bedst, men, men du, som jeg siger, du kan købe en trådløs router, der godt kan overføre det 30-40 mm i dag. Okay. Så det må du sælge om, jo. I dag? Eller kun i dag? Nej, altså, ja, altså du kan købe det ude i butikkerne, okay. At den kan overføre så meget. Hvad tænker du om, kører det normalt? Ja, du kører fra. Ja, det virker. Så hvis jeg stiger åben for det, det får vi så ikke hjemme lidt. Okay. Ja, så må vi ringe til dem. Men den gamle stadigvæk det virker, fordi jeg har kun den bare en time siden, og ja. Så stadigvæk det virker. Ja, det er fordi, det har ikke noget med hinanden at gøre. Okay. Det her, det kører på et system, og det derovre, det kører på noget andet. Okay. Så det deroppe kan du bruge, indtil det er opsagt også. Det ved jeg ikke, hvornår det er. Jeg har fået at prøve det her. Okay. Men det drejer. Ja. Men jeg tror, du skal sælge opsige internettet, ikke også? Ja. Eller hvad? Nej, jeg tror, jeg har fået at prøve om det her. Fordi okay. jeg har sendt det til en gammel firma. Nå, okay. Ja. Men de har givet mig en anden nummer. Nå, skal du have telefonen? Ikke som den, ja. Ikke som den før, jeg har haft over 3,5 år. Okay. Er det den trådløse telefon, du skal sætte til her? Ja? Det er trådløs, men det har ledning til den anden boks. Ja, ja. Hvornår? Nå, det kan vi så lige se, om der er åbent for det, så det er så nemt. Men... Og den her, på den telefon her, den første. Ja. Så skal du lige se herhen, hvor du skal sætte den i. Det kan vi lige prøve at vise dig her. Okay, ja.
stikket fra den telefon. Ja. Det skal ses lige herovre. Er det her også? Jeg tror, jeg skal prøve en lang ledning. Ja. Ja. Telefonen, det er jo mindre stik. Er det, jeg skal se, hvis det er så. Ja, det er lidt mindre stik nu. Ja, jeg har her. Jeg har nogen her. Ja. Jeg har også min store, så... Kan du se? Ja, den er til telefonen. Det er til telefonen. Den her, sort ledning her. Den her. Den her bare. Den er grå. Den er, ja. Hvor går den? Hvor den er herovre? Den går her, og ja. Så... Ja. Den skal du klikke ind i herovre i. Ja, okay, fordi jeg har også en lang. Okay. Den ja, det kan du også gøre, hvis du kan det. Så kan du... Måske. Først jeg skal finde det, fordi jeg prøver ikke den meget telefon. Jeg har også mobil, så... Okay. Du kan lige se herovre, hvor den skal sættes i. Her nede under. Der er to dæk. Ja. Så lige se her. Hvorhen? Ned under boksen. Ja. Okay. Der er to stik. Der står et og to. Står et. Okay. Er det, ja, det, hvis man har to? Ja, to telefoner. Ja, okay. Ja, ligesom så skal den i etteren. Ja. Og du kan kun sætte en i etteren. Ja. Det er fordi toeren, den er, hvis du har et andet telefon. Ekstra, ja. Ja. Og så ellers her. Jo. Og hvor de, står også den computer, computer som her, hvis man har en eller to eller tre. Ja, du kan kun sætte en computer til kun her, en. Ja, okay. Og så ind i en router. Okay, ja. Fra routeren af, du, ja, kan køre flere computer. Okay, ja. Nu forstår jeg. Ja. Der er fire stik hernede. Ja. Det er lige meget, hvad for en du sætter ind til computeren. Bare okay, en af dem. Okay, det er det. Ja. Hvis man prøver for eksempel det her.
Men er det uden en kode, skal man sælge? Nej, der er ikke nogen kode på. Og så er det 34 i en downloader og 26 uploader. Men jeg tænker om, hvordan man, hvis man har kode, skal sælge, man laver det? Eller? Ja, du skal gøre det på din... ja, du kan se, at din telefon er åben. Så burde din telefon virke. Okay. Du sætter stikket over herovre, men jeg ved ikke, om du har fået det nummer. Jeg tror, jeg har fået den anden nummer, ikke som den. Nej. Men jeg ved, at den består af en brev, som jeg har fået den fra ferien. Ja, men det skal bare klikke i nummer 1. Okay, ja. Så, er der, så virker det. Så nu det er væk, jeg kom ud, og den bare... Ja, det stikker over, ja. Ikke mere. Ikke mere. Okay. Men der går lige 10 minutter, inden det virker. Okay, ja. Det... Fordi den skal lige frigive IP-adressen. Fordi jeg har min computer på her. Så om 10 minutter. 10 minutter, så er det 10 minutter til kvarter, så kan du komme på. Det er fint. Ja. Okay, mange tak. Ja, det er i orden.